Nu vil jeg vise jer, hvor simpelt det er at komme ind i et møderum, hvor der er en Surface Hub, hvor jeg egentlig gerne vil have min egen enhed med, og så bruge indhold fra min egen enhed til at spejle over på Surface Hub. Det er jo en klassisk procedure, vi plejer at gøre mange gange, når vi går ind i et mødelokale. Det jeg vil vise jer, det er, hvor nemt det er at spejle over på en hub, uden at bruge et kabel. Så der er en funktion i Windows 10, hvor man egentlig trykker på den Windows-knap, der er ved siden af Space-tasten. Hvis man trykker på den, samtidig med at man trykker på K'et, så kommer man ind i det, der hedder opret forbindelse til. Nu viser jeg på min Surface Pro også, hvordan man kan gøre det ved touch, hvor man trækker ind fra siden, vælger den, der hedder opret forbindelse til. Og når man gør det, så får man en liste over muligheder, man kan spejle til, hvis der nu for eksempel, som der er herinde i Microsoft Danmark, er mange skærme, man faktisk kan spejle trådløst til. Det man skal være opmærksom på, det er, at man lige kigger på, hvad står der af navn over på den Surface Hub, man gerne vil dele til. Og man så finder det samme navn i den her liste ude i siden. Når man så gør det, så vil I se nu, at lynhurtigt spejler min Surface Pro op, så jeg faktisk har det samme indhold på min Surface Pro, bare spejlet over på Surface Hub. Og nu er det sådan set bare at gå i Presenter Mode, og så vil I se, at ens indhold nu kører i Presenter Mode, hvor jeg kan skifte slides og gennemgå det materiale, jeg skal gennemgå. Og når jeg så er færdig, så klikker jeg enten heroppe på toppen af hoppen, eller nede på min enhed, hvor jeg siger kobbel fra, disconnect, og så kobler jeg fra. Og så kan en anden kollega, der er i lokalet, spejle op på fuldstændig samme måde, som jeg lige har vist jer. Det er super simpelt, og det er virkelig nemt.